hænderne lidt ned, så er det nemmere. Hvis du sænker hænderne lidt, så tager du mere op. Sådan der, ja. Nemlig. Ja, ja. Bare lidt op og stå. Og vi tager ned i tølt. Så er I klar til frokost? Derovre, hvis vi skal til Rævestien. Hej hej! Hej med jer! Så kører det!
venstre her. Fortsæt i tølt. I må gerne sprede jer lidt, bare I ikke overhælder. Herover af. Ja, godt med halve brædder. Isabelle, det er bare tølt lidt, og så holder I en lille pause over på øen. I finder bare et godt sted. Lidt op og stå, Michael, så er den der. Yes. Lidt til venstre. Ned med hænderne. Ja, fint. Har du bedre balance der? Super flot. Det er godt for nu, hva'? Jeg går ud i ørkenen, hva'? Yeah. Er det godt? Vi har fundet rytmen nu, hva'? Ja, ja. Det er hurtigt til dig. Ja, ja. Det er godt. Der er nok plads, men...
Nå, må du se jeres movie face. Har du så lidt? Nej. Nej. Har du et movie face?